Aircondition er jo noget, der er rigtig, rigtig rart at have, og det er jo rigtig, rigtig rart at have, både når man har sådan varme danske sommer, som vi lige har haft, eller når man rejser sydpå. Og der findes jo et stort udvalg, men nu er I også kommet med på banen her. Ja, vi har udviklet et produkt i samarbejde med Aircommand, som er verdens anden største producent af mobile airconditionanlæg. Og vi har lavet en model, vi kalder Nordic, og det har vi gjort, fordi det er kombineret aircondition og varmepumpeanlæg. Og derfor så er det faktisk et klimaanlæg mere end det er et airconditionanlæg. Og den ligner jo til forveksling en ganske almindelig aircondition, ja, men den har lidt specielle funktioner. Ja, vi har fået dem til at modificere det en smule, så det passer bedre til det europæiske marked. Hvor vi både har noget koldt forår, og vi har noget koldt efterår. Sommeren er ikke så varme, men hvis man rejser sydpå, så har man brug for en masse effekt på køledelen. Og vi har fået dem til at lave nogle enkelte forbedringer, synes vi, i forhold til det, der findes i markedet i dag. For det første så er enheden utrolig lysvag, og der er næsten ikke noget resonans i den. Så når man sidder inde i vognen og har den kørende, den kører også lige nu, så er den utrolig lysvag. Så har vi fået dem til at lave en ventil på anlægget, som gør, at når den efter 3-4-5 år trænger til at få påfyldt mere væske, så kan man køre ind til en hvilken som helst kølemontør, eller bilforhandler, eller campingforhandler, og så kan de efterfylde væske på anlægget. Mange af de anlæg, som findes i dag, det er lukkede kredsløb, som kræver, at man sender enheden til producenten for at få den genopfyldt. Og det ved vi af erfaring, at det er der mange, der ikke får gjort, men man lever i stedet for med, at den falder lidt i effekt. Og her er det ganske simpelt at gå ind og få den fyldt op, og så er den fuld funktionsdygtig igen. Den sidste ændring, vi så har fået dem til at foretage, det er, at typisk fungerer en varmepump kun, hvis udendørstemperaturen er plus 5 grader eller højere. Og det kan godt give nogle begrænsninger i brugen i de nordiske lande. Og der har vi fået dem til at montere en kompressor, som gør, at den i forår og i efterår kan bruges som varmepump, ved at den kan bruges ved en udendørstemperatur ned på minus 5 grader. Så man kan både bruge den som en primær varmekilde og som et airconditionanlæg. Og derfor så er det mere et klimaanlæg, end det er et airconditionanlæg. Og den har jo et voldsomt fint display her, og ja. Den kan, altså, nu har du snakket om klimaanlæg og varmeanlæg, men den kan jo faktisk også noget helt tredje. Ja. Den har en funktion indbygget, hvor man har mulighed for simpelthen at tørre luften ind i vognen. Og specielt hvis man vågner om morgenen eller om aftenen, der kan være noget kondens, så kan man køre et affugterprogram, hvor den udskifter op til 150 kubikmeter luft på kvarter ind i vognen, hvor simpelthen den cirkulerer og den tørrer luften ind i vognen. Og det gør, at hvis man har de her dukkede ruder der, som man typisk har om morgenen, så får man tørret vognen relativt hurtigt, uden at køre med sin køling eller sin varme. Ellers så er den vældig simpel. Man har et fjernbetjening, man har et display. Displayet viser, hvilken temperatur det er. Og så kan man simpelthen bare ved at gå over og vælge på varme for eksempel, og så kører man op og siger, jeg vil gerne have, at det skal være 25 grader. Så slår kompressoren automatisk i gang, og så kører den indtil den op på den temperatur. Nu har den jo en ydelse på, du sagde, 2200 watt. Ja, den har både en køleeffekt på 2200 watt og en varmeeffekt på 2200 watt. Men den effekt, som den giver ud igennem dyserne, det er ikke at sammenligne med den strøm, som den bruger for at give effekten. Og typisk, så hvis du skal varme med 2200 watt, jamen, så bruger du 8 ampere eller 7,5 ampere. Men kompressoren her, den bruger kun det halve i forhold til den effekt, som den giver. Så når den kører på maksimal, enten varme eller køling, så giver den effekt på 2200 watt, men den bruger kun 4 ampere, svarende til 1000 watt. Så hvis man sammenligner den med et traditionelt varmeapparat, så giver den dobbelt så meget effekt, som det strøm, den bruger. Og det er heller ikke uvæsentligt, når man skal til at betale for strømmen på pladsen. Og det er jo meget økonomisk i brug på den måde. Den er økonomisk i brug, og den hvad skal man sige, både på varmesiden og på kølesiden, der er den utrolig effektiv. Og så er det jo det klassiske campist-spørgsmål. Hvad med vægten? Ja. Hele enheden, den vejer kun 29 kilo, og det er 6-8 kilo lettere end traditionelle klimaanlæg. Og tidligere der har vi tit set, at mange campister de har valgt at tage et rent airconditionanlæg på grund af vægten. Men nu er det altså muligt at få et klimaanlæg, som også holder sig under de 30 kilo, som vi mener er grænsen for, hvad man skal kunne putte på vognen. Og du har et netværk af forhandlere i hele landet? Ja, vi har 25 forhandlere, som har udstillet i deres udstillinger og i deres butikker, og vi kører nu en pris på 14.995 inklusiv montering
i et eksisterende taghul. Og der kan man køre til sin forhandler og få produkter monteret, eller man kan kontakte os, så kan vi henvise til en lokal forhandler.